På lørdag går Voice, Danmarks største stemme, ind i den afgørende fase. Derfra er det nemlig liveshow, og de 16 deltagere, der er tilbage på nuværende tidspunkt, skal over de næste 4 lørdage blive til kun én, nemlig vinderen. Som måske sidder her, det ved man jo ikke. Velkommen, søs. Huls. Ej, vi havde ellers øvet det ude i kulissen. Louise Skov og Lene Nystrøm, du er jo de 2 pigers coach. Ja, jeg er så heldig. Og jeg ved, Lene, at du har jo nogle meninger om, hvem der bør vinde Voice i år. Ja. Hvad er det, der er vigtigt for vinderen? Eller hvis man skal, kan man tegne et lille signalement? Eller? Jamen, altså, jeg håber lidt på et ungt talent i år, som kan gøre et eller andet inden for popverdenen. Ja. Kim Wagner, det gik jo ikke så godt. Det var ham, der vandt sidste år. Det er ham, der vandt sidste år. Og så det er jo en svær konkurrence i Danmark for tiden, når man ser på sådan helheden, fordi jeg tror også, vi har talt en del om, at måske er det også en del af det her show, som kan bruges til, at man får nogle kontakter, og man kan åbne nogle døre, og lære, hvordan branchen fungerer og sådan noget. Så ung skal vinderen være, også kvinde? Tænker du? Ja, jeg håber jo lidt på det. Det vil klæde, det synes du? Det synes jeg. Nå, Louise, du er jo en af de unge kvinder. Du er en af de 4, som Lene har. Du skal synge på lørdag, og vi skal lige starte med at se dig fra battlerunden. Kommer her. Hvilke forberedelser er du i gang med her 3 dage før? Det er jo et vildt cirkus, at der er så mange mennesker, der er en del af det her hold. Og hvad gør du? Hvad løber du rundt til i øjeblikket? Mandag startede vi ud med at skulle i Medley-studiet og indspille vores sang til på lørdag. Og koreografprøver og noget med øvelser i at gå i stiletter og lave kyssemund. Der er Lene, altså også prøv lige at vise, jeg er så imponeret af de der. Altså, hvis der er nogen, der er rigtige til at lære at gå i stiletter, så er det dig. Jeg kan løbe til efter bussen. Det er virkelig sejt. Og så ved jeg, at i går, der lavede du lige noget helt andet end Voice. Ja, jeg startede i går morges kl. 8 med at tage til eksamen, min afsluttende eksamen. Så var jeg lige hjemme og fejre med min familie, og så var turen til København igen. Og så går det bare derud af, ved jeg, og du sidder faktisk her, fordi du skal videre til frisør også, og der er alt muligt. Altså, søs, du har lidt længere tid at løbe på. Du skal først på scenen sådan for alvor næste lørdag. Ja. Lad os lige se et klip med dig også. Hvor meget fylder nerverne i øjeblikket for dig? Det er selvfølgelig noget, der fylder meget. Altså, det er jo noget, der betyder rigtig meget for mig at være med i det her program. Så det fylder meget, men ikke så meget endnu, tror jeg ikke, fordi at jeg netop først skal på den 10. Men altså, jeg kan godt begynde at mærke det. Lene, hvad anser du din vigtigste opgave for at være i øjeblikket på det her tidspunkt i konkurrencen? Jamen lige nu så handler det om for mig at være en rigtig, rigtig god støtte for dem. Og hvordan er du bedst det? Jamen, fra start af, når jeg får mine deltagere, så går jeg meget ud af at finde ud af, hvem de er, og hvem de er som personer, og hvordan de fungerer, hvordan de har det bedst. For det er en meget stressende periode, og selvom alt det fantastiske oplevelser, og det hele er jo meget, meget spændende. Altså for alle, så er det er simpelthen så mange nerver, og der er så meget på spil for dem. Så det skal du sørge for at holde dem lidt i hånden? Jamen, jeg er jo den, som skal gøre det. Ja. Og det prøver jeg på bedst mulig måde at gøre. Hvis I skulle sige, hvad det vigtigste Lene har gjort for jer indtil nu er, hvad er det så, hvis vi starter med dig, Louise? Jeg synes, Lene har sådan en egenskab med at gøre os helt vildt trygge. At man lynhurtigt får tillid til Lene, og at hun passer på os. Altså, hun tager os under sin vinge, og hun bestemmer. Altså, det er hende, der har ansvaret. Ja. Hvad siger du, søs? Jamen, jeg er meget enig. Jeg synes, Lene er virkelig opmærksom på, hvordan vi har det. Og det er en rigtig god egenskab som coach at have. For det er lige nøjagtigt det, at se, hvordan deltagerne har det, og lige mærke efter, hvad har hun brug for. Og der synes jeg, hun gør et rigtig godt job. Tak. Lene, hvis du skal sige sådan lidt kort, du har jo mange års erfaring bag dig. Hvad er så det bedste råd, man kan få, når man er ny og uerfaren? Altså det vil jeg sige, at beholde sig selv i det.
Netop, fordi det sker så mange ting, og der er så mange meninger, og folk begynder at få kløerne frem, og man kan mærke konkurrencen. Beholde sig selv og finde ud af, hvordan man fungerer bedst under stress. Det skal man lære rigtig, rigtig hurtigt. Og finde nogle støttekammerater, som man har det godt sammen med. Og har tillid til. Ja. Tusind tak. Man kan se dig på lørdag og dig næste lørdag. Tak fordi I kom. Og som sagt, det er altså fra på lørdag, at Voice går live. Vi gør det igen, og vi gør det allerede i morgen aften på Gensyn og God aften Danmark.